til BEA, når du har brug for økonomisk overblik og ro i familien. Vi bor nord for København og er et team på 7, der alle brænder for at gøre en forskel for dig. Hos os er alle opgaver vigtige, store som små, uanset hvor i landet eller verden du befinder dig. Vi møder dig altid med forståelse, uanset hvordan din situation ser ud. Vi fordømmer aldrig og peger ikke fingre af dine tidligere valg. Vi rådgiver om økonomi, og ikke om livsstil eller de beslutninger, du har taget. Vi har intet ønske om at blive de største, men gør alt for at blive ved med at være de bedste. Hvorfor skal du vælge til BEA? Fordi vi har mere end 20 års erfaring i økonomisk rådgivning. Vi er dagligt i kontakt med masser af offentlige instanser, pengeinstitutter og diverse kreditorer, og vi har derfor overblik, juridisk indsigt og gennemslagskraft ved forhandlingsbordet. Der er ingen sager, der ikke kan løses, og vi er ved din side hele vejen. Vores team tager din økonomi seriøst og sørger for, at du ikke bliver skubbet ud et sted, hvor du ikke kan bunde. Kom til et uforpligtende møde hos os, og lad os tage en snak om din situation.